I Thomas Bechs ånd, så i stedet for at twitte hele tiden, så smider vi videoklip op. Den er til dig, den her, Thomas. Har du noget at tilføje? Jeg befinder mig i øjeblikket på Vesterbro. Kan du uddybe? Hvem er du? Jeg kan fortælle mig, hvor jeg befinder mig. Hvor er du henne nu? På Vesterbro. Okay, tak for det. Twitter du? Hvem er du? Jeg kan ikke uddybe. Hvor er du? Jeg befinder mig på Vesterbro. Jeg er ude sammen flasker. Jeg går efter guldet i aften. Og det er der en særlig grund til. Det er fordi det er et pigerockband, vi skal ind og se. Fra Stavanger. Det er klosterkor. Det er nonner. Det er blå kedeldragt. Det er handsker. Det er Kansas. Det er Bosch-maskiner. Og det bliver vildt. Tak skal du have.